Har vi noget navne? Leo. Hvad? Leo. Leo? Leverpostej. Vand. Vand? Aqua. Og vi skal Hvad? og så vil jeg altså kander. Åh, ja, der tænker jeg. Ja. Det går, mor. Ui! Ui! Jeg væltede du det. Kom hen til far. Ej, der gik han. Hvor er du dygtig. Skal du tilbage til mor? Tilbage til mor. Og Michael. Og Michael. Det var far. Ja, det bedste far derovre. Bum, sig! Vil du gerne se det? Gå hen til far. Ja, det der lidt. Kom. Ja. Flot. Kom. 1, 2, 3. Kom til mor. Kom så. Hvor er du dygtig. Kom så. Stærke. Flot. Ej, du er dygtig. Ja, om det kan man måske. Det går ja. Christoffer, er det godt? Christoffer? Hej. Skal han have det der i? Måske bare lidt på tallerkenen, fordi det er for varmt det andet. Nej, jeg vil bare ligge der på her. Se kylling. Det kan jeg godt lide. Han ved, hvad der er godt. Ja. Det er helt sikkert. Ja, det ved vi også, men det bliver bare koldt. Nå, nu synger vi. Ja. Så, holder vi fast. Du som med den lille fugl, velsign vor mad og god. Du som med den lille fugl, velsign vor mad og god. Amen. Det var godt. Han har brug for, at hun er, eller hun har brug for, at hun ikke er i nærheden, når hun skal være alene, og det her, det. Jeg stiller den her. Hey, Christoffer. Kan du trumme i bordet? Klappe. Kan du trumme? Ja. Man siger, du kan trumme. Kan du trumme? Ja, det var godt. Dygtig. Trumme. Danse. Der kommer farmor. Hej. Jeg vil ud så. Så kan man se ud af vandet her. Ja. Hvad laver du? Hvad laver du, Christoffer? Han læser avis.
kommer nu derhen. Du bare gå rundt om bordet. Laver du sjov? Hvad? Laver du sjov? Laver du sjov? Ja. Hey. Sådan, ja. Kan du det? Så kan du ligge der på. Kan du se det? Hvad? Kan du se det? Og så. Og så. En vind. En vind. En vind. Tak. Good. Good. Come on. Come on. Come. Hvad så? Er plaske? Ja, plaske. Hov, hvordan hende den er her? Ups. Ja. Ja. Så prøv. Er det godt? Ja. Så, nu kommer der lige en her. Værsgo. Er det fedt? Hvad er det? Mega-karton? Goddag, jeg kommer lige hen for at vaske maskinen. Der er jeg lige blevet puttet hen af min Christoffer-ven. Kan du putte den ned i opvaskemaskinen? Ja, er det? Tak. Tak, der kommer jeg lige igen. Goddag. Goddag. Værsgo. Tak. Kom ind, tak. Ja, tak for det. Vær så god, Tak. Tak. Vær så god. Ja, tak. Vær så god. Ja. Så. Hvad laver jeg nu? Jeg vidste bare, kommer jeg nu. Ligger du der og hygger dig? Ken? Hej. Kan du lige spille lidt? Kan du det? Ja. Jeg er på, jeg væk, ikke?